Tantra er en 1000 år gammel viden fra Østen. Det er ikke en religion, det er ikke en filosofi, men er en videnskab om at skabe balance i livet. Vi kan se det feminine som en cirkel. Spænd bækkenbundens muskulaturen sammen så højt op du kan. Jeg er tyk, jeg har strækmærker, jeg er ikke lige så lækker som kvinderne i reklamerne. Vi bygger op, og vi bygger op. Det er sådan en tog, der kører hurtigt, indtil man sådan helt krampagtigt bare sådan presser orgasmen ud, og så bagefter så, og så skriger han, jeg kommer, fordi det er der, han er ved at få sin orgasme. Og i virkeligheden, så burde han måske hellere råbe, jeg smutter nu, eller farvel. Det, du virkelig kan lære her, det er at mærke din krop i en meget mere vækket tilstand. Gør det, som du nyder, sådan, så du har det godt i din krop. Du behøver ikke at lægge hele dit liv om for at få en effekt med tantra. Hvis du bare laver nogle af de her øvelser, eller integrerer noget af den her viden, så vil du allerede kunne mærke en stor forskel. Jeg er Celestine Andersen, og det her er Tænd Gnisten med tantra.